Halløj 8C og velkommen til modul 10 i matematik. Det her det bliver på nogen måde et lidt bagom modul. Det vil sige, I får lov til at se, hvilket program jeg lige har fået til at kunne lave videoen lidt hurtigere, så de kommer lidt hurtigere ud til jer. Der kommer jeg til at lave mange forskellige effekter, tror jeg. Jeg tror, det bliver spændende, hvad jeg kommer til at kunne bruge. Ej, der var lidt den her også. Hvad jeg kommer til at kunne bruge den til. Jeg har fået et nyt webcam, jeg har fået greenscreen frem, jeg har fundet lyskilden frem også. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Fede opslag på Facebook også. Jeg må lige se, hvordan jeg lige også kan lave et opslag, fordi vi kan jo ikke have, at YouTuber Jens, han stjæler al opmærksomhed. Vi har, som I kan huske, to siders problemregning, som I meget gerne må lave hurtigst muligt og sende til mig. Så noterer jeg det ned. Jeg er rigtig glad for, at jeg kunne ringe til jer, og det kommer jeg også til at gøre i næste uge. Hvis vi kigger på den ekstra opgave, der er i dag. Åh, det var smart, hva'? Ja, jeg kan også lave den her. Ja, det er... Nå, den ekstra opgave, der ligesom er nu her, det er en, der hedder tilbygning. Det er fra samme sæt af, og et lille hint, så kunne det være, at man skulle bruge trekantsberegneren, hvis man vil regne siderne ud og beregne højden på huset med 1 decimal. Det er opgaven, og kan I have en helt fantastisk weekend. Hej hej.